essa eu não vejo que ela se mentira. I dag skal jeg lave en virkelig, virkelig efterspurgt video, og det er min hårrutine, fordi at folk har spurgt så meget, hvad det er, jeg gør med mit hår, siden det kun tager farve. Ja, og det er egentlig, hvad jeg sådan vil svare på sådan lidt i dag. For 5 år siden eller sådan noget, der startede jeg med at gøre sådan noget anderledes med håret, for det kunne ikke bruge sådan længere end sådan her til. Og nu er det sådan en del længere, nok sådan her længere eller sådan noget. Og det var virkelig sådan, altså, det aldrig kunne være længere end sådan her til. Men det jeg sådan begyndte at gøre, sådan, det var, at jeg begyndte sådan ikke at bruge sådan neglene til at massere min hovedbund med sådan mere fingerspidsen, så man ikke masserer alt det der sådan for meget fedt ud, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Og så begyndte jeg at kun bruge shampoo op i hovedbunden og ikke ned i spidserne. Og det tror jeg var, sådan, var det, der sådan gjorde, at altså, der hjalp rigtig meget mig, at de, fordi jeg så blev en spidser ikke så slidte, og det skulle ikke klippe så tit så. Så ja, jeg begyndte egentlig bare sådan at kun proppe shampoo herop, og så begyndte jeg kun at proppe balsam hernede, i stedet for både herop og hernede. Så shampoo herop og balsam hernede. Det shampoo og balsam, jeg bruger, det er det her Mane & Tay, som der, jeg også kunne have hørt godt om, og som jeg også synes er virkelig godt, og fået mit hår til at bruge rigtig meget. Og det er egentlig sådan noget, jeg tror faktisk, det er til heste, men det så også, ja, man skal også bruge det. Og det får en hår til at bruge sådan virkelig, virkelig sindssygt meget. Og det var mega godt at også sådan gøre ens hår sådan blødere. Så, og jeg elsker det her. Det er godt nok lidt dyrt, men man købte det i normalt. Det er, altså, det er dyrt lige meget, hvor man køber, synes jeg. Jeg var altså heldig, at jeg fandt en billig nogen i Bilka, men jeg har ikke kunnet finde dem siden til 40 kroner på stykket eller sådan noget. Ja, men de er dyre, og lige nu her, der har jeg faktisk lige fundet Matas til 50 kroner per styk. Så ja, men altså, det er noget, man skal sådan gide at investere i, hvis det er. Fordi det er en dyr shampoo, når man kan købe noget til en 10'er. Men ja, det var for det, jeg bruger sådan til at få mit hår langt, og det gør det blødt. Og virkelig hjulpet på, at mit hår sådan er vokset rigtig, rigtig meget her på det sidste. Så er jeg også begyndt at bruge de her sugar bee hair, sådan, altså nogle hårvitaminer, som I måske også har set overalt på Instagram og sådan noget. Og det er faktisk blevet sponsoreret af. Det er ikke noget, jeg synes sådan vil vise. Jeg tror bare, det ikke kunne noget. Men ja, nu viser jeg dem nu, fordi jeg synes, de er rigtig gode. De smager rigtig, rigtig godt. De smager altså lidt. Jeg ved ikke, om det også har været med til at hjælpe mig til sådan at få sundere hår og længere hår og sådan noget. Men ja, jeg viser bare, hvad jeg sådan bruger. Dem tager jeg om morgen og aften. Ja, de smager bare godt, så det kan man lige så godt gøre. Og nu til det, sådan, der er sådan, som spørgsmål en har været om, og det er min hårfarve. Jeg farver ikke mit hår, jeg farver mit hår én gang i januar. Og der var ikke nogen forskel på det, altså på mit hår før til det her farve. Det, som I kan se, så heller ikke nogen udbrudning eller noget. Så ja, det var helt det samme farve, så det var spild af de der penge der. Så jeg gider ikke for hår mere, og det er også fuldstændig for hår og sådan noget. Ja, men det sådan, der har gjort, at jeg har fået den her sådan lidt grålige, og nogle gange er det mere på end det her. Det er den her sædershjemme, som jeg faktisk begyndte at bruge, da jeg gik på efterskole. Da jeg er Paris Professional Silver Shampoo Gloss Protect System Expert. Den her. Den er mega, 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 mega. Jeg fik den anbefalet af en af mine efterskoleveninder, og så har jeg brugt den lige siden. Den måde, som jeg sådan får det så gråt her på, fordi mit hår det er alt normalt sådan lidt mere gult-agtigt. Hvis I ser på nogle af mine tidligere videoer, så er det den her, jeg har brugt, sådan at det bliver sådan mere sådan kold, og det er fordi det er et silver shampoo. Det er lilla, som I måske kan se, sådan lilla pletter rundt omkring. Og det jeg gør, det er, at jeg bruger det sådan måske en gang hver 18 uge, tror jeg, altså sådan en halv times kur, som jeg også gjorde i sidste vlog. Og der går jeg i bad og vasker på med shampoo, så tager jeg det her i, og så går jeg ud for badet, og så lader det sidde i en halv time. Og så går jeg ind i badet igen og skyller det ud. Og så bruger jeg det ellers bare sådan hver anden dag eller sådan noget. Nogle gange bruger jeg det rigtig lang tid, og så går jeg selvfølgelig også væk igen. Men ja, for sådan, altså jeg tror godt, at jeg har fået meget mere grønt end det her også. Så ja, det er egentlig bare det her, jeg bruger, så der sådan er the magic trick til mit grå hår, så man ikke behøver at bruge flere tusind kroner på at få farvet det grønt. Man skal selvfølgelig have sådan en lyst hår, tror jeg, for det her, den her farve her. Så hvis man har brug for, så virker den nok ikke lige helt så godt som det her, men ja, til, hvis man har sådan lidt gulligt, lyst hår, så det her er helt vildt godt til sådan at få det der gule skær væk. Jeg har stadigvæk sådan, måske ikke se det sådan lidt rødt indenunder, som der ikke kan gå væk, fordi det er jo bare sådan mit naturlige lyshår, som der sådan bliver mere rødt. Og det røde der, det bliver, altså det bliver også lysere, men det bliver stadig ved med at være rødt indenunder. Så ja, det er egentlig sådan det, jeg bruger. Den koster også en del, den her. Jeg tror, jeg købte sådan en større end den her
i normalt 200 kroner. Men ellers så har jeg fundet den her på Lux Plus, tror jeg. Men der skal man lige være opmærksom på, at hvis man køber noget derfra, så binder man sig til sådan medlemskab, som man skal betale sådan, er der nogle 80 kroner eller sådan noget måned på. Men man kan selvfølgelig også huske, at man er fra igen, og så skal man betale for det. Men ellers så gav jeg, tror jeg, 99 kroner for den her store dunk her, og det kan man altså kun få den sådan her lille dunk for. Ellers så, ja. Så kan I gå ind og købe, hvis I vil det. Eller, og det var egentlig bare sådan det, jeg gør med mit hår, så ønsker jeg det bare, eller jeg går normalt i bad sådan om aftenen, og så lader jeg det bare sådan tørre over natten, og så bladrer jeg det faktisk hver tid om morgenen. Hvis jeg går i bad om morgenen, så bladrer jeg det ikke, så bentørrer jeg det bare, fordi så er det sådan plads som her. Så behøver jeg ikke at gøre det, fordi hårene bare er meget plads. Naturligt, så ja, det er egentlig bare sådan meget naturligt hår, bare med silver shampoo i, så der lige får det sådan lidt hulskær væk. Så er det egentlig sådan alt, hvad jeg gør med mit hår. Jeg gør ikke så meget for at det ser sådan her ud. Det er bare lidt naturligt. Men jeg håber i hvert fald, at I sådan kunne bruge nogle af de her tricks her. Det har været sådan mega efterspurgt, så jeg håber, at I sådan kunne lide den her video her, og så kunne svare på nogle af spørgsmål. Og ja, så er det altså alt for den her video her, og så ses vi bare i min næste video. Hej hej!